Pass ein! Lørdag og klokken er 10 om formiddagen, og vi er ved alle komme, og det hele gik fint. Alt efter planen. Vi har hytte nummer 1, så alle er glade. Selv John. Tillykke med en, Jørgen. Tak. 3 kilo. Satan, er fint. Og det er jo det, men det er sejt. Så vi må håbe, at der bliver en større en næste gang. Men det er da en pæn en. Ja, ja. Ja, det var lige John og Stefans debut i dag. Det er jo cirka 3 kilo fisk per styk. Cirka 63 centimeter. Flot, to flot havørre. Det har kun kostet, hvad var 50? Hvor meget? 36. Ja, for jeg har 37 for os. Ja, ja, det er 70. 70 liter benzin kostede det der. Det kan ikke gøre, det er 83. 83 liter, siger knægten. Det er med noget af en melding. Har I så en kommentar? Det er færdigt. Det skal også sætte. Var I tilfreds med debuten? Nej, ikke specielt. Ej, I vil godt have haft den på 10, ikke? Jo. Fordi det er I, der pralt med. Det er ikke andet bitte startmål at være. Wow. I er sgu da meget fine. Det er sådan, at Svend han plejer at fange op i åen, jo. Tillykke med det. Jeg håber, I får en større i morgen eller i overmorgen. Ja. Tillykke med den, John. Hvad vejer den? 5 kilo. Ja, det er en flot en. Ja, hold du lige væk. Det var det, jeg sagde. Det var det sidste, jeg sagde.
Kommer der lige afslørende billeder af dig. Der kommer de, den glade lystfisker. Stefan er stolt i dag. Han har fanget sin første megalaks. Min er nok over hele femmeren. Hvad siger den stolte fisker så? De siger fandme godt. Og dig der er en mand, du lykke med. Tak for det. Hvor meget betyder den, I brugt? 18. Ja, vi har brugt 3 vobler i. Sat med en god en, den der øret, han har fanget. 8,5 kilo. Den dæmme flot. Stefan, for helvede, du kommer aldrig med mere. Du skal ikke komme så tæt på. Jeg gider, vi skal ikke, du skal vende siden til ham. Sådan der. Dæmme flot, Stefan. God fejl, ikke også? Og du styrer selv længere, du fik den. Ja, det er næsten det bedste af. Bjørn, han kan altid ligge og sove, når der sker noget. Det er ikke engang den gamle, der gør jo. Sæt min finger. Jamen, man må lide, for det bliver godt. Ja. Så. Så er de to heldige. Ikke så sjovt, fordi